bare følge bag efter mig igen. Men vi skal jo samme vej ind på banen, som da vi startede. Nu skal vi så over og køre på bane nummer 1. Ja, vi skal lige op ad bakken og så skarpt rundt til højre. Som vi måske lader mærke til, dengang da vi skulle over til pause, så er bane 1, den er jo udformet lidt på samme måde som bane 2. Der er igen malet de her hvide stoplinjer, og når vi kommer til sidste stoplinje, så står der jo igen et lysregulering herinde på vores højre side. Men nu prøver vi at se bort fra lysreguleringen, så prøver vi lige at tage en tur ned igennem banen herover. Vi følger bare bag efter mig, selvom der er rødt. Men den første øvelse, vi skal prøve at lave, der skal vi starte med at prøve at køre noget slalom kombineret med det, der hedder en dobbelt undvigemanøvre. I vil kunne se, når vi nu kommer lidt længere frem her efter lysreguleringen, at nede på vejbanen, der er der malet en hvid streg på kørebanen rundt i det her venstre sving. Den hvide streg må vi ikke køre henover, så vi følger lige den hvide streg rundt i svinget. Men lige nøjagtigt der, hvor den hvide streg slutter, der drejer man lige skråt til venstre, og så skal vi til at prøve at køre zigzag slalom omkring de her små rød-orange kejlerør, der kommer op ad vejbanen hernede af. Og der skal I forsøge at køre, så I har cirka en halv meter sideafstand ind til kejlerne, og så sørge for at dreje lige når forenden af bilen er ved kejlen. Lige så snart man så har forenden ved kejlen, så drejer man lige hurtigt omkring, der hvor man så kører på skrå imellem kejlerne. Der skal I sådan forsøge at rette jeres forhjul op til lige udstilling, så man egentlig hele tiden kører en rytme, at man drejer, retter op hernede af. Når I så kommer længere ned ad banen, så ud på det hus, hvor jeg sidder inde, der er der malet 2 spærreflader på asfalten, vi lige skal ind midt imellem. Og i det man kører imellem de her 2 spærreflader, så skal man kigge fremad. Så hænger der hen over vejbanen længere fremme 3 lamper, vi skal holde øje med. De hænger i sådan nogle vejer hen over kørebanen. Men der tænder der nu en grøn lampe til enten højre side eller venstre side. Og så gælder det bare om at dreje til den side, der tænder grønt lys. Så tænder der grønt til højre, skal vi dreje til højre. Tænder der grønt til venstre, så skal vi dreje til venstre. Men vi skal udenom den her store hvide firkant, der er malet midt på vejen som forhindring. Og efter den hvide firkant, så skal man lige styre tilbage til midten af banen, og så styre imellem de små blå kejlerør i kørebanen hernede. Men når I nu kommer ned til sammenflætningen, så kører I bare forbi mig og kører bare over på returvejen. Bare husk, at vi kører på bane 1 nu. Når I kommer over på returvejen, så vil jeg gerne have jer til at prøve at skabe en afstand. Så I skal prøve at køre med cirka 100 meters mellemrum imellem hver bil nu. Så vil vi nemlig med den første øvelse her prøve at se, om ikke vi bare kan holde alle 6 biler kørende på én gang. Så lysreguleringen, vi har oppe i startbanen, må I gerne ignorere med den første øvelse. Så bare god afstand mellem bilerne. Og når I så kører herned ad næste runde, så starter vi med at køre sådan 25-30 km i timen. Så vil vi igen, lidt ligesom på klatbanen, prøve at øge farten bare med cirka 5 km i timen per omgang, indtil vi når op på cirka 50 km i timen, inden vi er færdige. Men vi tager det sådan gradvist opad. Så 25-30 km i timen første runde, og så stille og roligt op i fart. Husk, som sagt, mega god afstand mellem hinanden. Cirka 100 meters mellemrum til bilen foran. Og hvis nogen er i tvivl om, hvad 100 meter er, så er det, I skal cirka have 20 billængder fra jeres forende af bilen op til bagenden af den bil, der kører foran. Så der skal være god afstand. Så bare ved god afstand, så holder vi bare alle 6 biler kørende hele tiden. Men selvom vi kommer til herover på den her bane og kører væsentligt hurtigere end de 30, så bare husk, at selvom I kommer op og kører stærkt, så skal I ned i fart på returvejen. Det er egentlig det, der er det vigtigste. Det var helt perfekt, det der 7. Jeg ved jo godt, fuck 100 meter der, mand. Der er sikkert 2 biler hen sammen. Så bare holde farten hele vejen. Man kigger bare på lamperne. Den er tændt grønt, så skal vi udenom. Skide godt. Okay, Garmin. Video station.
det sgu rigtig fint her også. Super. Ikke bremse og køre udenom med samme hastighed, som vi kører slalom. Så det der med de 30 på returvejen, hvor 10 ræs afsted efterfølgende hernede. Nu glemte at komme tilbage til midten her i Elvesøs. Det er egentlig blå kejler der under lamperne. Så holde farten her lige vågen 12. Giv den lidt gas. Holde farten mellem 25 og 30. Yes. Så bare ind til midten af banen. Så holder du farten, bliver det med at køre. Kør. Kig på lamperne. Der er tændt der grønt, så skal vi ud. Så næste runde, så kører vi jo som sagt mellem 30 og 35. Så samme øvelse, samme fremgangsmåde, vi smider bare en lille smule mere fart på, som sagt, for hver runde. Det, der er sjovt herovre, det er de her lamper, der tænder hernede. De tænder præcis det samme tidspunkt hver gang. Og derfor oplever I selvfølgelig også, at jo hurtigere I kommer op og kører, jo senere vil det føles, som om lamperne tænder. Så der får man jo sådan lige testet, om I nu også er helt vågne. Perfekt. Og det med at kigge på bilen foran, hvor vej de drejer, det skal I ikke regne med nødvendigvis, fordi det kan godt variere, hvad side det tænder grønt. Og jo tættere I kan komme på den hvide linje, i det I drejer rundt i svinget derhen, jo nemmere bliver det også lige at bestyre ind lige efter. Lige kører med en for stor side afstand til den hvide streg, så bliver det sådan lidt et meget skarpt vej, vi skal foretage lige. Vi skal holde farten, ikke slippe speederen 12. Vi skal køre med jævn hastighed hele vejen. Og så skal vi ud. Yes, lad os prøve her med 35 til 40 km/t. Så holder bare den 8, for at begynde at køre mellem 35 og 40. Sådan, det ser fint. Der er lige under de der lamper, der tænder grønt til højre eller venstre. Husk at holde øje med hastigheden dernede, eller fordi det går noget frisk. Den skal have mere fart på her nu. Det gør tøffer med 27, så det er faktisk lidt næsten starthastigheden. Men vi skal op og køre noget hurtigere, så lad os prøve her med sådan 40-45 stykker nu. Så hold farten jævnligt, kig på speedometer, så I sikrer, at I kører med den rigtige hastighed hele vejen. Jeg lover jer for, at jeres bil den kan ikke vælte, så det skal man ikke være rej for. Det er ligesom at køre radiobiler. 30 speederen vej på rattet, og så er det ellers bare at køre. Vi må bare ikke køre ind i de andre. Det er sådan synd. Yes,
du kigge lige ned der? Han siger engang noget. Ja. Sådan, det skulle fint. Fortsætter bare 12, der er flink vand, så giv den bare noget gas. Og bare pas på vogn 7, at du ikke kommer til at ende af en vogn 12. Så drej, ret op. Drej, ret op. Drej, ret op. Yes. Og der kan du tydeligt mærke den der effekt af, hvis man lige retter op mellem drejene, så får man ret hurtigt ro på undervognen. Ja, det er skide godt. Og der skal vi. Sådan der. Super. Men vi fortsætter. Så prøv bare at se, om I kan arbejde farten op på en 45-50 stykker. Så vi tager sådan lige en 3-4 omgange til med øvelsen her, hvor I prøver at se, om I kan komme helt op omkring 50. Så bare træd på speederen, drej på rettet, holde farten hele vejen. Yes, skide godt her. Super. Den med det. Så bare holde klem på hele vejen ned i hele. Sådan der. Super. Down pipe 2. Altså, har man lov til at være bedre end det der? Holy shit, det var godt. Drej, ret op. Drej lige når din forend er ved kejlen, så skal du se, at du kommer ned lige før du drejer. Så ikke dreje helt så meget, bare dreje lidt mindre, og så bare lidt hurtigere. Yes! Vi skal ud noget her, så vi fortsætter bare. Jeg ved ikke, om det er ham. Så det er egentlig bare cirka en kvart omgang på rettet, men det skal bare foregå hurtigt. Så hurtigt drej, hurtigt ret op. Hurtigt drej, hurtigt ret op. Yes. Sådan Men det er bare fordi, det det er er godt her. fucking godt. Til godt, vi kan tage med 60 derinde. På returvejen. Vi tager lige en enkelt omgang til, og så skal vi sgu videre til en ny øvelse lige om lidt. Så en runde mere, og så standser vi bare op i lysreguleringen, når vi kommer rundt. Ham der, han kører så fucked up langsomt. Det er så irriterende. Ja, far, giv den og gas herude. Bare holde farten hele vejen. Ja, sådan der. Skide godt. Hvor bliver grønt? Der. Sådan der. Super. Sådan i. Det er 5 millioner her. Hvorfor er den ikke god, som hvorfor er den god? Det er så rolle. Media, radio, shit.
Bare en kvart omgang, ikke en halv omgang, men bare en kvart. Lige stille og roligt. Yes. Sådan der. Super. Bare giv den gas. Mere fart. Yes. Sådan. Super. Men vi samler lige køretøjerne deroppe, så tror jeg lige om et øjeblik forklaring på den næste øvelse, vi skal prøve at lave. Jeg skal lige hurtigt op lige og tjekke, om der er røget en sikring hernede, fordi som vi nok har bemærket, fordi alle vores lygtepæle lige pludselig ud. Okay, den filmer stadigvæk. Go det. begynder den også at blive hissig, når den kommer derop. Det er sjovt, den gør det. Hver gang du bare drejer på rettet, så spiller den. Hvad laver du? Hvad for helvede?
den næste øvelse, vi skal til at prøve at lave, der skal vi til at prøve at køre noget bremseøvelse. Og bremseøvelsen her, den laver vi på den måde, at nu retter vi os lige efter lysreguleringen i startbanen, så nu må vi kun køre en af gangen, når der nu bliver grønt. Men så i stedet for at køre det her slalom, som vi har gjort indtil nu, så vil jeg gerne have til at prøve at komme kørende ned på midten af banen. Så gælder det om her at ramme hastigheden så præcist som muligt og holde farten hele vejen ned ad banen, til man ser en rød lampe, der tænder hen over vejbanen nede i øvelsesområdet. Når I ser den røde lampe tænde, så skal I begynde at bremse lige ud hen mod den her hvide firkant, vi lige har lagt og styret udenom. Og der skal I så prøve at få det til at passe, at I standser lige akkurat før I rammer forhindringen. Så det vil sige, med en lav hastighed, så er det en fortrinsvis blød opbremsning, men jo hurtigere I så kører, jo hårdere skal I bremse for at få det til at lykkes. Og på et eller andet tidspunkt, så får vi også så meget fart på, så det ikke kan lade sig gøre noget at stoppe før firkanten. Men lad os prøve vogn 7 og starte hernede med 50 km i timen. Scheiße. Jeg er måske lidt for langt fra den her. Yes, så du følger bare midten af banen, indtil det røde lys tænder. Yes. Super fint, det er skide godt, så kører du bare lige ud hen over for indbanen. Den er low-key lidt spændt på. Det er 50 km i timen. 60 km i timen, så bare... Yes, super. Så kører du også bare lige ud. Der er også et problem. Ikke pege. Lige ud. Bare hen over firkanten. Yes. Yes, så 50 km i timen. Hold godt øje. Brems. Stop. Ja, sådan der. Det er sgu rigtig fint der også. Super. Så bare lige ud hen over firkanten. Ingen problemer i det, så kører du også bare lige ud henover. Ikke dreje, bare lige ud. Yes, så bare henover firkanten. Du skal køre over for rødt her 11. Så bliver bare lige holdt det øjeblik. Jet, mand. Godt øje her 11. Jeg tror, vi skal ned og bremse. Den så lige før firkanten. Yes, super. Så kører du også bare lige ud. Jeg kan ikke få den. Så bliver bare lige holdt med selvom der er grønt. Fordi der er gået lidt kug i det her lysregulering. Så pas på, at I ikke kommer for hurtigt afsted deroppe fra, før der er grønt lys. Yes, men 50 km i timen, tror jeg. Hold øje med lamperne. Brems og stop. Yes, super. Det er sgu fint. Skide godt. Så bare lige ud. Ja, bare hen over firkanten foran her. Yes, men der er rødvognen 7 og sætte farten op til 60 km i timen. Så et 6-tal og et 0. Så samme øvelse, samme fremgangsmåde. Bare med 60 km i timen, så nu skal der bremses en lille smule hårdere. Perfekt. Super. Så er der noget. Skide godt. Så 60 km i timen. Ja da, det er sgu nydeligt her. Super godt. Og det der selvfølgelig igen er vigtigt, i og med at lamperne som sagt tænder præcis samme tidspunkt, så er det selvfølgelig vigtigt her lige for at få mest ud af øvelsen, at vi først reagerer, når vi ser det røde lys. Så I må ikke begynde at slippe speederen eller begynde at bremse, før det røde lys tænder. Ja, det er godt det der. Super.
Okay, telefonen sidder der stadigvæk. Holy shit. Sænker vi lige farten her. Skide godt, det er nødvendigt. Og vi har lige nøjagtigt 28 meter at gøre godt med fra den røde lampe tænder og til I rammer den firkant. Ja da, skide godt det der. Lad os prøve at smide lidt mere fart på igen, så vi skal op på 70 km i timen nu. 70. 70? Du scheisse, mand. Det er sæt med meget. Sådan, så kniver det sgu lidt her med 74, men det er super. Ingen problem med det. Se på den video, den sidder. Okay, sådan der. Så ryger vi sgu også for langt her. Jamen, så længe vi filmer, så er det jo godt. 70 km i timen, hård opbremsning. Fuck! I'm nervous! Så kniver det sgu også lidt her. Det er fint. Så er det lige til kanten her. Det er super. Yes, så 70 km i timen. Vi prøver sgu igen. Nu skal vi op på 80 km i timen. Så den er der helt op på 80 km i timen. Overfarten 80 til lampen tænder. Og så er det bare at hjerne bremsen i bunden, og det røde lys tænder nu. Yes, super. Ja, det er sgu rigtig fint. Men 7, når du kommer op til starten, og du gerne bliver holdende, så vil vi igen videre til en ny øvelse lige om lidt. Filmer den. Så husk, selvom vi som sagt kører stærkt herovre, så husk, at det er maks 30 på returvejen stadigvæk. Okay, fuck det, så skal der sgu noget der. Skide godt. Og prøv at gøre jer selv den tjeneste. Hold øje med hastigheden på vejen hernede af også, så I rammer hastigheden så præcist som muligt på de 80. Okay, vi rammer lige lidt varmt på mig. Skide godt. Det er skide godt. Ja. Skide godt, det der. Super. Jeg ved ikke helt, hvorfor den sådan er så weird. Okay, den ligger nok ikke. Bare på bremsen. Super. Skide godt, det der. Vi samler lige køretøjen. Og så skal vi som sagt videre til en øvelse. Nu har vi jo igen prøvet at bremse. Vi har prøvet at styre. Nu skal vi prøve at lave en øvelse, hvor vi skal prøve igen at gøre begge dele på en gang. Så
Det vil sige, at vi kører igen hernede af på midten af banen. Vi skal igen holde farten ned til det røde lys tænder. Lige så snart det røde lys tænder, så skal I bare hjerne bremsen i bund, alt hvad I overhovedet kan. Men samtidig med at I bremser alt hvad I kan, så skal I så styre bilen ud mod højre eller ud mod venstre i forhold til den her hvide firkant hernede. Og der bestemmer I selv til hvad side I vælger at styre. Det der er udfordringen med den her øvelse, det er som sagt at få holdt bremsen i bund fra det røde lys tænder, til bilen holder helt stille hver gang. Og så samtidig med at vi bremser, så skal vi så som sagt forsøge at undgå at ramme den hvide firkant hernede. Men lad os prøve at starte første runde hernede med en hastighed på cirka 60 km i timen. Okay, ach du Scheiße, 60 km i timen. Kom nu frem. Please. Nej, stop. Fremstil. Sådan der. Perfekt. Okay, Garmin! Drej, stop. Fremstil. Hold bremsen. Hold bremsen. Yes. En lille smule mere drej på rattet må du gerne lave, men ellers så er det sat med fint. Der drejer den så. Super. Skide godt her 10. Nydeligt. Det var nydeligt. Det kan jeg godt lide, han siger. Drej og stop. Yes, super. Ingen problemer i det. Det går alt for stærkt dernede der 10. Sorry. Så sørg for at farten ned dernede på returvejen. Sorry. Han ligger fucking presset. Og så sørg for at køre med god afstand mellem hinanden hele tiden. Alt hvad du kan. Helt i bunden på bremsen. Træd til. Yes. Så der skal bare fuld tryk på bremsen, når det røde lys tænder. Men vi prøver igen. Nu prøver vi at sætte lidt mere fart på, så vi skal køre 70 km i timen. I kan med fordel her prøve at skifte mellem den side, I vælger at dreje til, så man får lidt variation i øvelsen hernede. Men bare træd bremsen helt i bunden, når det røde lys tænder. Alt hvad man kan, til man holder stille. Yes, perfekt 20. Det er fandme godt. Skide godt det derude. Helt perfekt. Og vi finder ud af, om det er perfekt. Det er fandme i orden her. Den er også perfekt uden om 9. Alt man kan. Helt i bund. Ja, perfekt. Og som sagt, bare beslut ikke at bremse før det røde lys tænder, og så bare accelerere stille og roligt herfra, når I forlader øvelsesområdet her.
bare du prøver at have fokus på, så er du på at få i hammeren bremsen i bunden som det første, og så bare begynde at styre bagefter. Og ellers så kommer du meget langt ned ad banen egentlig, før du får begyndt at komme udenom for hende. Men vi tager et par runder til her, så op til 70 km i timen. Vi kører stadigvæk igen. Det er skide godt, jeg prøver lige at... Så. Ned. Tilbage, det kan jeg. Det er sat med godt her 7. Vi snitter lige den yderste kejl der. Jeg elsker at tunge de her biler her, det er så sjovt. Sådan lige. Skide godt det der. Hey, W-kommentaren kom med. Bro, jeg forstår ikke, hvordan de her biler, de bare ikke fejler. De bliver så voldsomt smadret, altså. Det er helt sindssygt. Skide godt. Perfekt. Skide godt. Lad os tage en sidste runde. Og så skal vi sgu til i gang med aftenens sidste øvelse. What? Perfekt, vogn 7. Skide godt. Og 7, når du kommer op til start, må du gerne bare lige blive holdende deroppe, selvom der bliver grønt. Filmer vi stadigvæk? Ja, vi kører stadigvæk. Det er skide fedt. Det er skide fedt. Super fint, det der. Perfekt. What? Tidlig på bremsen. Godt, jeg har replay. Rækker mit videos. Bro, han tweaker der. Skide godt have 11. Skide godt. Som sagt, så samler vi lige køretøjerne. Vi skal have gang i en ny øvelse lige om lidt, men der vil jeg gerne lige have en testrunde dernede.
meget mørkt. Så nu kan man ikke se noget. Så kan man jagte sig ingen steder. Nej, der er ikke noget spring, jeg skal på. Yes. Nu vil jeg gerne, som sagt, til at prøve at køre herned. Så tager vi sådan lige en testrunde, hvor I lige får styr på, hvor det er, vi skal hen og køre nu her. Men I må gerne prøve at køre langsomt og stille og roligt hernede. Så prøver jeg lige at guide jer. Men vi skal til at prøve at lave en øvelse, der hedder kørsel ud over højkant. Så vi kører bare hele rækken på en hernede. Vi skal køre i højre side af vejen nu. Når I så kommer herned på langsiden, så vil I kunne se, at ude til højre, der kommer der en tavle og en orange vejarbejdskegle. Begge dele, det kører bare ned forbi. Men sådan lige et stykke efter den her orange kegle, så skal vi sådan lige dreje ud over kantstenen hernede, der er det ud til højre, så vores højre hjul på bilen lige dumper ud over kanten hernede, bare kører langsomt, det er syv, bare langsommere nu. Så lige hen over den hvide pil, så drejer du blødt ud til højre, så din højre hjul lige kører ud over kantstenen, og så retter du bare bilen op, så de højre hjul kører på den hvide streg. Og så følger I bare med halvdelen af bilen ud over kanten. Når I så kommer ned til huset her, lige hvor I er lige ude for der, hvor jeg sidder, så kører I op over kantstenen igen, og så kører I bare lige ud i højre side. Rigtig fint her. Nu kører alt for tidligt ud her lige 11. Så vi skal ned forbi den hvide pil, før I må køre ud over kanten. Så lige ud i 12, lige ud i 12. Der, så drejer du ud. Så retter du op. Så de højre hjul bare lige ud over kanten. Så retter man op, så halvdelen af bilen kører på den hvide streg, og den anden halvdel op på vejen. Så roligt op over kanten igen, når vi kommer ned til huset her på vejen. Vi kører bare en runde, kører op til start igen, så kører vi på lysene ved vejen. Men den her øvelse, den skal afspejle, ligesom hvis I forestillede jer, at I ude i virkeligheden kom kørende og fik det højre hjulpar ud i rabatten. Det i sig selv er jo i og for sig ikke farligt, men det der ofte skaber en farlig situation her, det er egentlig, at man ofte skal forestille sig, at man bliver forskrækket i det, man ryger ud, og så vil man gerne have bilen lynhurtigt ind på vejen igen. Det resulterer desværre ofte i, at man så får trukket lidt for hurtigt eller lidt for meget i rettet for at komme ind på vejen igen. Og så ender man jo i værste fald over i hovedet af en modkørende bil, eller at man faktisk trækker bilen på tværs af vejen, så man ryger i grøften på modsatte side af vejen. Det skal vi som sagt prøve at se, om ikke vi kan lære at undgå. Men vi kører som sagt efter lysreguleringen op i startbanen nu. Første runde, der vil jeg gerne have til at prøve at køre herned af med en hastighed på en 40-45 km/t. Så skal I egentlig bare holde farten hele vejen ned til jeres højre hjul er kørt ud over kanten hernede. I det man kommer ud over kanten, så retter man bilen op, ligesom I gjorde nu her. Og så bremser man bare stille og roligt ned i fart. Vi skal have reduceret hastigheden, så vi kommer helt ned på en 20-25 km/t. Når I er kommet ned i fart, så kører vi op over kantstenen igen. Det vil sige, at vi kører ud over kanten med den høje fart, og vi bremser hastigheden ned og kører op med den lave hastighed. Så lad os prøve rundt 40-45 km/t. Og bare hold godt øje med lysreguleringen, for jeg sender jer afsted lidt hurtigere, end hvad jeg har gjort med de andre øvelser. Så 40-45 km/t holder bare farten hernede af. Så hold øje, så blødt til højre, ret op, bremser stille og roligt ned til 20-25. Yes, og så bare roligt op på vejen igen. Det er sat med fint her, 7, skide godt. Så holde farten her 8, bliver op på vejen. Blødt til højre, ud over kanten, ret op, bremser stille og roligt ned til 20-25. Yes, og så bare roligt op på vejen igen. Skide godt. Så bliver du op på vejen lige. Så blødt til højre.
her ret op. Opstille og roligt ned til 24-25. Ja, og roligt op på vejen igen. Den fik jeg ikke lige fat i. Opstille og roligt ned her til. Jeg ved ikke lige, hvad der er problemet. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Hvis ikke den vil køre derop, så prøv lige at sætte din gearvælger i parkeringen. Drej nøglen tilbage til 0, så prøv lige at genstarte motoren med bremsen nede. Og så prøver du bare at sætte den tilbage i det igen. Du kører bare 11. Så 45 km i timen. Så kører du bare lige ud, så kom godt ned forbi den orange kejle, før du drejer ud over kanten. Hold farten, så flyt til højre, ret om. Så bremser du stille og roligt ned til de her 20-25. Og når du er nede i fart, så kører du bare roligt op over kanten igen. Yes, super. Farten 40-45-12, lige op på vejen, blødt til højre, bremse stille og roligt ned til 20-25. Yes, skide godt her. Og så bare roligt op over kanten igen. Yes, vi prøver at sætte farten op til en 50-55 km i timen nu. Og stadigvæk bremser vi bare ned til de her 20-25, inden vi kører op på vejen igen. Og vi filmer fandme stadigvæk, om det er perfekt. Godt her. Super. Der er 45-50 stykker, sagde han, tror jeg. Godt ned med farten og roligt op på vejen. Super. Det sagde den fint her også lige. Skide godt. Perfekt. Så bare husk de 30 på returvejen. Yes, det er sat godt her også. Ja, bare kontrol. Der er grønt lys. Du fortsætter bare. Yes. UR11. Den der hastighed. Vi tager et par runder til 7, så prøv bare at køre 60-65 km i timen, stadigvæk med nedbremsning til 20-25. Ja, skide godt det der. Super. Bare husk at køre langsomt og roligt herfra. Det gælder stadigvæk, og det 30 gælder stadigvæk på returvejen. Så det er vigtigt, at I overholder de der spilleregler der lige. Super. Fordelen her ved netop at få farten godt ned, inden man trækker bilen op på vejen igen, den ligger jo så simpelt i, at hvis man nu forestiller sig, det er jo noget, der skete ude i virkeligheden. Hvis man så kommer til at dreje lidt for hurtigt eller lidt for meget på rettet, så er konsekvensen selvfølgelig også væsentligt mindre med lav hastighed, end den er, hvis man gjorde det med høj hastighed. Hvis I forestiller jer, det foregik med 80 km i timen for eksempel, og man bare rykkede bilen ind på vejen igen, så kan man godt sådan næsten regne ud, at det vil kunne resultere i, at det hele går helt i lort. Yes, kom nu bare 12 der. Så 60-65 km i timen. Det er bare en lang blød opbremsning, for I har jo hele strækningen hernede til at komme ned i fart. Yes, men
Vi tager en sidste runde. 60-65 km/t igen. Perfekt, super. Vi kører op til bane 1 igen efter den her runde, og når vi kommer op til bane 1, så standser vi bare lidt op, så kører vi fælles ud og parkerer nu her lige om lidt. Så det kan jeg ud. Det skal godt. Det skal godt. Det skal det godt. Hernede. Fuck, jeg har bare kørt sådan et sted. Givet her. Super. Vi samler som sagt lige køretøjen. Men vi skal samme vej ud, som da vi gik til pause. Så hvis I kører ud af den første vej til højre herinde. Stille og roligt. Så skal vi bare rundt til højre igen her lige efter buskene. Og så vil jeg gerne have bil nummer 7 til bare at køre frem i højre side. Så kan du se lige om lidt, så kommer der en hel masse af de her gule afmærkede parkeringsbus. Der kører du bare helt frem til den sidste, så vi holder egentlig bare der, hvor den holdt til at starte med. Og de andre holder jo bare inde bagved. Og når vi så har parkeret herhenne i højre side, så bare sørge for at parkere fortrinsvist tæt sammen igen. Men så slukker I bilerne og tager nøglerne med ud. Vi skal ikke låse bilerne, men bare tage nøglerne med ud, og så skal vi ind og mødes inde ved receptionen herinde. Så skal vi ind og have sat lidt autografer. Bare lige sikre jer, at I har lukket vinduerne på bilen, hvis der er nogen af jer, der har dem åbne. Yes, super fint her til. Ja, det er